Faktisk Sony Pro Race har vi fået de her styreender. De kommer i aluminium. De er CNC udskåret. De kommer i grå, guld, sort, rød og blå. Det der er lidt finurligt ved de her, det er, at der er altså to valgmuligheder, som lige skal sikre sig, at man får valgt den rigtige. De kommer i 11 mm og i 14 mm til henholdsvis det tykke styre inde på midten og det smalle styre. Men det skal jeg lige illustrere her. Som I ser her, har jeg lige fundet to af de bartstyre frem, som jeg Sony laver. Det her, det kan altså også bruges til andre typer styr. Det vigtige er bare, at man får kontrolleret, at det hul herinde i enden af styret passer med de vibrationsdæmpere, som man ønsker at ligesom erhverve sig. Jeg håber, man kan se det, men det er ikke, det kan godt være lidt svært at se. Men på den tykke type her, som er den med 28 mm inde på midten, der er det simpelthen den lille, der skal bruges, og det kan jo godt virke sådan lidt ulogisk, men det er simpelthen måden, styret det er konstrueret på. Og den føres jo ind her, og så spænder man bare herude i enden, og så vil den låse rigtig godt fast. Over på den almindelige type her, med en lille smule tykkere hul indeni, altså 14 mm, der skal man have fat i den tykke styreende. Og den passer så der rigtig lækkert. Så ja, der var lige lidt montagens guide indlagt i produktpræsentationen her. Har I spørgsmål til vibrationsdæmperne til nogle af vores andre produkter? Er der nogle guides, I godt kunne tænke, at vi laver? Er der et eller andet, I godt kunne tænke, at vi laver? Så husk at fortælle os det i kommentarfeltet, så skal vi se, hvad vi kan. Indtil vi ses på den næste, like, kommenter og subscribe. Og så ses vi bare der. Peace out.